Sådan. Har du nogensinde set sådan en her før, så? Du siger overhovedet ikke. Og så er du alligevel ikke så erfaren, som jeg har regnet med. Det her det er et rytmeinstrument. Sådan. Hvis du tager din tommeltot på din venstre hånd og stikker op i det bagerste hul. Det er den der, og det er det bagerste hul. Så tager du lige en pegefinger, eller en lange mand, eller en lange kvinde her i de her tider. Den skal op i det næste hul. Så vender du hende, eller så vender du den rundt. Og så tager du lige fat i min kæp her. Sådan. Eller pind. Yes. Og så vi vil godt lige høre, om du ved, hvordan sådan den skal sige. Det er... Okay. Altså, hvis jeg var en af hendes mænd, så ville jeg skulle være godt tilfreds. Ja, det er fantastisk. Ved I hvad, I skal også lige have sådan en her på. Ikke selv finde ud af at filtre dem ud. Jeg skal jo også lave lidt, trods alt. Sådan. Og nu skal du høre her, du får den her. Og den skal du bare slå lige så hårdt ind mod hofterne, du kan. Det behøves sgu ikke at være din egen, det må du selv om. Men ja. Nede i...